Og vi er nu ankommet til Track Studios. Og super fedt her i køkken og mikrobølgeovn og vi har bajer med gulddamer og super over det hele, og vi skal bage i morgen tidlig og sådan noget, så det bliver dejligt. Og så har vi Jylle. Det var så stuen her. Frederik sidder på det guitar, der er billigere bord og bare det hele, og så det er super lækkert. Vi skal lige have en natter, ikke? Hvad så lækker? Hvad så smuk? Kan du se noget her? Kan du se den hele? Jeg har lige børstet tænder. Ja, det har vi andre. Der var den med. Jeg er ikke med. Fuck dog, ikke? Dreng, så er det nu. I skal gå i seng. Ja. Skal vi slukke lyset for jer? Så er det nu, I har fået for meget. Trummedag med I Am Because We Are. Lad os gå ind og se, hvad der sker i studiet. Det lyder som om, det stemmer. Nu virker den. Kan du give os en lille update? How goes? Vi har fået sat trommerne op. Nu mangler vi bare at få dem mic'et op. Yeah. Helt ædru tror jeg sgu ikke længere. I dag er det Joachims fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave for som han. Det er torsdag nu. Og Lauke han er derinde lige nu og ved at indspille til vores første nummer. Jeg tror vi alle sammen er ved at være stået op nu. Jeg tror Joachim står lidt op, men jeg tror han er på vej noget nu. Så ja. Velkommen til Day 2 of recording, I Am Because We Are. Nu vil jeg lige tage et smut ind og vise, hvad der sker inde i the studio. Cool. Ja, overalt. Hvad så gutter? Hvordan går det? Det går fint, mand. Hvordan går det med indspilningen og det hele? Det går vildt nok, jeg er i gang med at spille på tromme. Vi kører. Det driller lidt. Hvad driller? Det er så fint, man. Så nu har vi lige frokostpause. Og spiser noget lækker krødderbakke. Krødderen. Og barn, der er vi jyde, de lige smuttede op for at hente noget noget mad hos Sjøen, kunne være det. Lyder det fedt, bare. Cup noodles.
Men nu strækker Bob af. Jeg skal se selv for dig. Prøv bare lige her. Jeg skal nok gøre det ordentligt bagefter. Ej det. Åh nej. Hej, det er nu anden dag i vores studie. Vi har optaget trommer hele dagen. Siden klokken 9 i morges. Klokken den er 12 nu. Og vi har spillet non-stop. Klokken 12 om aftenen. Klokken er 12 om aftenen. Eller 19. Og vi har spillet næsten non-stop. Kun lige med pause til frokost og aftensmå. Og så lige nogle relaxing pauses en gang imellem. Så det er jo cool. Ja, ligger den med sådan en 15 timers trommespil. Ja, jeg har fået en vape. Ja. På lillefingeren. Det kan man sikkert se. Mere og mere, så skal du have sådan en bar her. Hvad er klokken? Ja, det er vi fylder. 10 over 12. Klokken er 10 over 12. Vi er færdige med den sidste sang for trommer. Og nu vil jeg prøve at pikskulde det for jer som en præsentation. Hvad er lavet? Der var den. Jeg havde skulle nu krydse den af. Prøv her. Jenny. Hvad? Jenny? Ja. Ja. Nej, den har vi en. Vi har en, der er grøn. Åh. Det var også noget. Åh. Du må blande farverne. Åh. Oh. Det er godt, mand. Mm. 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 Mm